Velkommen til Emos Corner. Det der skal ske nu, det er, at vi skal til ugens knæk. Hallo Ilmar, kender du nogle tykke damer? For jeg har lavet fucked up rambuk-tyveri. Jeg kiggede i telefonbogen, og der skulle ligge en guldsmed nummer 42, men den var flyttet, fordi at... Hallo, hvad sker der med dig, mand? Jeg kan sgu da ikke sidde og læse så meget. Nu skal jeg ryge. Hvad, mand? Hallo, hvor fanden er min fucking bong? Nå, så skal vi til noget andet. Der var en, der sendte mig et pengeskab, som han ikke kunne få op. Lad os se. Hvad størrelse bruger du i sko? 82. Hvad, mand? Tillykke med robåden. Hvor mange gram? Det er lige meget. Vi tager sgu 13, mand. Det er min lygtal. Hvad fanden sker der til 13, mand? Og hvad, mand? Der var min bong. Optur, mand. Hvad fanden gider så ryge det lort, mand? Så skal der ryge optursfed, mand. Jeg har fået min bong. Og hvad? Der er kommet fucking præst, mand. Hallo, hvad så? Hvad så der? Tag lige mikrofonen, mand. Jamen, jeg var faktisk på vej til kirken, og så kom jeg lige forbi din lejlighed, og så, duftede den så dejligt, så tænkte jeg bliver lige nødt til at komme ind og sige hej. Er du basker? Ej, men jeg kunne godt tænke mig at blive. Hvad? Ja. Vi har fået en HP, mand. En hashpræst i studiet, mand. Ja. Så skal du med at ryge, mand. Der er aldrig nogen, der gider at ryge med mig, mand. Der var den, mand. Bare sug, mand. Sug inden. Hvad, mand? HP! Nu er det blevet tid til publikumsrunden, og vi har en hashpræst i studiet. Hallo? Nå, okay. Hvad siger du til det? Hvad sker der med badehallen, mand? Hvad, mand? Hallo? Så skal du ikke sige til en præst, mand, vel? Er du klar, hvad der kan ske, mand? Hvad? Skruv ind med dig, mand. 1642, mand. Farvel. Hey, Ilmar, mand. Jeg har faktisk en gave med til dig. Hvad? Hvad, mand? Hvad? Den passer, mand. Er det 200.000? Ja, jeg er omkring. Det er jeg sgu glad for. Så har jeg også noget til dig her, mand. Du skal tjekke. Det er voldblære. Jeg står her i det rige svin og holder middag, mand. Så lige pludselig, hallo! Mand. Så kommer bare ind, mand, og river alle de rige svin rundt, mand, og hun bliver nappet, mand. Så er der fri bar, mand, på menneskekroppen, mand. Bliver revet rundt der også, mand. Og får lige lavkagen, mand, bryllupskagen, mand. Så er det slut med bryllupspik for i aften, mand. Hvad siger du til det? Var det ikke blæret? Hvor er det blæret, mand? Hvis du nogensinde har brug for at ryge igen, så kom forbi, mand. Betale nogle flere guldkæder med, mand. Jeg tænkte på, om du ikke kunne spille det her Johnny P. Det er band, jeg har Suicide for Life, men Johnny han er død, men vi har hans